Vi er nået til Socialdemokraterne. Partiet hører til den røde blok, og partiformanden hedder Helle Thorning-Schmidt. Ved sidste valg fik partiet 45 mandater i Folketinget. Partiet er dermed Danmarks næststørste. Socialdemokraterne har omkring 48.000 medlemmer. Historisk er partiet et arbejderparti, som har haft regeringsmagten i cirka halvdelen af det 20. århundrede. Siden 2001 har partiet dog siddet i opposition. Hvordan ser du på Socialdemokraterne? Hvad er Socialdemokraternes rolle? Altså, de er jo en tand mere end Søvndal, og meget mere end Enhedslisten, optaget af, at man kan sige, det skal være en retfærdig fordeling af byrderne her i Danmark, men frem for alt, der skal være orden i pengesagerne. De har tidligere i deres periode været beskyldt for, at ikke kunne forvalte samfundet ordentligt i 1970'erne. Blandt andet forvalte samfundet ordentligt, hvad angår penge, altså bruge flere penge, der var. Og nu om dagen, i det her valg også, der er de meget optaget af at sende signal om, at det skal være mere retfærdigt, men det skal frem for alt også være det på en ansvarlig måde. Og så kan man diskutere, om det, de lægger frem, er planer for at nå derhen, om de er gode eller ej. Men det er det, de gerne vil profileres på, og derfor kan man sige, ja, folkeskolen, om lidt skal vi nok høre Helle Thorning sige, at det er Danmarks råstof, og det skal nok, det er der, det hele starter. Men de har en politik for alle, de appellerer til alle borgere i det her land. I hvert fald, det er det, de forsøger. Man har tidligere sagt, og i hvert fald er det selvforståelsen hos Socialdemokraterne, at det er naturligt, at de har regeringsmagten. Sådan har det ikke nødvendigvis været det seneste stykke tid, og hvad betyder det for partiet? Jamen, partiet er et regeringsbærende parti. Det er i partiets egen selvforståelse, at det er det dem, der er med til at forme og har skabt det her samfund. Og det er jo rigtigt. De har i hvert fald været med hele vejen. Der er også en forventning om, at partiets formand bliver statsminister. Sådan var det faktisk lige indtil for ganske nylig, at alle Socialdemokratiets formand havde været statsminister. Sådan er det ikke længere. Så det betyder, at partiet er presset. Partiet har tabt rigtig, rigtig mange stemmer over de seneste årtier. 25% ved det seneste valg er det laveste nogensinde. Og det vil sige, at partiet har en forventning om, at de kan vinde magten den her gang. Men gør de ikke det, så bliver partiet kastet ud i en meget, meget stor krise. Lad os lægge ører og øjne til, hvad partiformanden Helle Thorning-Schmidt har at sige om sit partis mål. Først og fremmest skal man stemme. For hvis du ikke tager stilling, så er der andre, der gør det for dig. Så denne her gang, der skal du stemme for dig og for dem, du kender. Stemme for, at I får en ordentlig uddannelse. Stemme for, at der er muligheder for jer, når I har taget en uddannelse. Stemme for, at vi ikke taber en generation på gulvet, som vi gjorde i 80'erne. Det er derfor, vi bliver ved med at sige, at det her valg, det handler om uddannelse, vækst, og det handler om igen at få gang i Danmark. For det er det, der skal sikre, at I får en chance, og vi alle sammen får en chance for at være med på arbejdsmarkedet og gøre en indsats. Peter Mogensen, hvordan sælger Helle Thorning-Schmidt sit partis budskab? Jeg synes, hun er rigtig god til det, og det er jo tydeligt. Det skal du sige. Jo, men nej, man kan jo også godt sige det modsatte, hvis hun ikke var, for eksempel var hun ikke så god til det i 2007, synes jeg. Ved sidste valg. Der var hun alt for uklar og rodet rundt i udlændingespørgsmål osv. Den her gang, der har hun fået styr på tropperne, hun har fået styr på sin alliance med SF, hun har fået ret meget styr på, hvad er der hendes kernebudskaber i forhold til at få den her fordelingspolitisk profil ind, altså det her med de rige og de fattige. Hun har i det hele taget også været god til nu ikke at lave fejl. En vigtig del af dansk i politik er også ikke at begå fejl. Hun opfører sig som en statsministerkandidat. Og det må man bare sige, at lige nu der er hun i topform, når hun er her i valgkampen. Set med den blå bloks øjne, hvad er så, selvom hun sælger budskabet godt, siger Peter, hvad er så alligevel Helle Thorning-Schmidts svaghed, partiets svaghed, noget som modstanderne kan bruge? Jamen hun sælger det godt, hun er skarp, det er der ikke nogen tvivl om, og det er klart, at man frygter hende også over den blå blok. Hun har taget sig sammen, hun er blevet hærdet som socialdemokratisk formand, hun er et godt bud på en statsminister. Er hun ansvarlig? Passer pengene? Hvad med det der med SF? Hvem er de nye venner? Er de i stand til at lede landet? Det er det, de vil prøve at køre på. Og så vil de prøve at få hende, så håber de et andet sted på, at hun ikke helt sender på den samme frekvens som måske alle danskere. Hun er måske ikke helt slået igennem og kan begejstre alle vælgergrupper. Det er det, som de håber på over den blå blok.